Hej, vi er Page 4, og vi glæder os til at spille til fredagsrock i Tivoli, 26. april. Det er for sindssygt at skulle spille i Tivoli igen. Det er mega fedt. Det havde man ikke lige regnet med. Er det yndlingsstedet? Ja, det er det nok. Jeg er kommet her som helt lille, og det er vi alle sammen kommet til diverse. Så når man spiller i Tivoli, det er sådan et, det er sådan et high. I har jo så stået på scenen to gange, men jeg har jo gået i Tivoli Garden og stået på den scene. Altså tusind gange. Okay. Så det er faktisk ikke noget særligt? Eller? Nej, men det jeg er vant til efterhånden. Ja, det er fedt. Ja, altså, publikum kan forvente at høre noget nyt. Ja, vi har taget vores nye single med. Ja, det har vi. Siger du har savnet mig, så er alting glemt. Det var alligevel aldrig nemt. At se der stadig er et hår, giv et lille tegn. Det var alligevel altid dig. Jeg vælger altid dig. Altid dig. Dig. Altid dig. Selvom så meget til at spille i Tivoli. Så meget. Ja. Hvor stor er scenen? Jeg prøver bare det med. Så stor som scenen. Vi er Page 4. Og vi glæder os til at spille til fredagsrock i Tivoli. Ja, tak. På fredag den 26. april. Let's go! Og give dem gas! Vi ses på planen. Yes! Yes!